Det er onsdag den 8. september, og DS Stålprofil holder golfturneringen. Turneringen er delt op i 2 hold. Et hold for de øvede og et hold for begynderne, der inden turneringens start får en introduktion på træningsbanen. I starten i dag, der blev vi instrueret i, hvordan vi skulle klare os ud på golfbanen omkring de der hårde odds, der er mod en, når man nu er nybegynder, og instruktøren han gjort et fint stykke arbejde. Jamen det ser fremragende ud. Det er ikke Europatur-niveau endnu, men vi bevæger os helt sikkert i den retning. Det gør vi. Træningen fortsætter på Golfcenters driving range. Her kan spillerne få afpudset deres færdigheder, inden det går løs på 9-hulsbanen. Træningen er nu overstået, og turneringen skydes i gang. Vinden er kraftig, så selv for øvede golfspillere volder banen problemer. Så skal du være lidt frisk, og så tage den lidt tyndt. Jamen det er jo det. Jo, fanden det er jo. Der kommer ikke nok, så. Kom så i. Det er godt, Mika. Der er store præmier på spil, og får man et hole-in-one på bane 4, bliver man ejeren af denne Fiat 500. 20,8 km per løb, blandet kørsel. Ikke, men den vind, der er her, der er det svært i det der at komme på grinen. Tror du den ryger i dag i bilen? Nej, hvis jeg er helt ærlig, ikke med den vind her, så er der ren og skær held. Når han godt starten, så tager man ned på TIS eller til klubhuset. Ingen tvivl. Men der er ingen, der kan føle sig sikker. For de kan lige så godt lige ramme og ryge hullet der, så det. Der skal vist punches. Ej. Nej. Ej, hold kæft, den er og lidt vindig. Lidt både til højre og venstre, så. Men ellers fint. Fin bane. Over på begynderbanen er man stadig ved godt mod. Det var delt med godt, det der, Nikolaj. Jeg synes egentlig, det er gået fint. De har lært en hel del, og nu må vi se, om de kan bringe spillet ud på banen, og så spille lige så godt derude. Der er jo store præmier på spil i dag, så de var opsat alle sammen i hvert fald. Jeg vil sige, at vi har haft et godt udgangspunkt, men kom lidt i vanskelighed nede ved vandet. Det tror jeg, de fleste kommer på den her bane. Kim deroppe, han går og gør, som om han søger efter hans bold, men jeg er sikker på, at den ligger hernede også sammen med min. Det kræver selvfølgelig selverkendelse, at man lige har smadret den i vandet. Det må være deroppe. Der ligger de 2 sand deroppe. Det må være deroppe. 2 sandbunker. Og så den op i op ved 5'eren, hvor vi startede. Oha. Jeg tror nok, vi skal have ind og kigge lidt også. Nå. Oj! Jeg tror, jeg med ro i sindet kan sige, at der er ikke nogen kommende turspillere på vej, men jeg håber, der er en masse glade golfere på vej. Det er jo svært at starte i en sådan relativt sen alder og så få en hel masse ud af det, men jeg synes, de har lært meget på så kort tid, og der var der nogle gode boldtalenter imellem. Vi har jo, som I ved, en række præmier, vi skal have delt ud. Jeg kan konstatere, at vi får lov at beholde bilen den her gang. Dagen i dag har budt på nogle svære udfordringer med hensyn til blæsten, og det er enormt svært på lige præcis det hul. Vi håber på, at vi kan få lejlighed for at give den bil væk på et tidspunkt. Vinderen i A-rækken med en score på 36, Erik Krog Meier. Det var flot. Det var dejligt at se, at der var så stor opbakning, og det var dejligt at opleve kunderne på en anden måde, end vi normalvis ser det med hverdagen. Folk har slappet af, de har haft det sjovt, og det samme har vi, så det har været en stor fornøjelse. Og hvad er bedre end at slutte en god dag på golfbanen med en kold øl?
sidste.